I dag der tager Kirstine og jeg til Barcelona for at løbe Barcelona halvmarathon. Men inden da, der skal vi altså lige have pakket en taske. Og det her, det er altså alt det, jeg har tænkt mig at pakke til 3 dage i Barcelona. Allerførst, så skal vi lige heroppe i sengen, fordi heroppe, der ligger altså den taske, som jeg skal have med til Barcelona. Det er altså alt det tøj, jeg kan pakke, og ikke en klump mere. Heroppe, der ligger faktisk vores uroplader, så jeg tænker lige at sætte mit ur til opladning, inden jeg begynder at pakke. Og som I kan se her, så er jeg altså kun 55% strøm på. Er der én ting, man helst ikke vil, så er det at stå på race day, og så ikke noget strøm på sit ur. Man kan sige ikke, at det betyder super meget, fordi løbet er jo professionelt tidstaget, så man kan sige, at man får sin tid. Men jeg kan godt lide at komme hjem bagefter, så se, at jeg har givet mig 100%. Så derfor så vil jeg godt også have dataen på det. Og noget af det vigtigste, det er jo selvfølgelig strømper og underbukser. Inden vi pakker videre, så det her det er altså vejrudsigten fra Barcelona. Og som I kan se, så er det ikke varmt, men i forhold til, at det lige nu udenfor sner, så synes jeg, at 16 grader, det er helt fint. Og i race day, der skinner solen oven i købet. Det betyder altså, at vi skal nok have nogle lange bukser med. Skjorter, t-shirt, så vi har langt sæt tøj til om aftenen også. Og måske en lille smule fint, når vi skal ud og spise med Top for Running. Et par lange bukser. Jeg tror faktisk, vi tager 2 med. Tager også et par lidt finere med her. 1 t-shirt, 2 t-shirt og 3 t-shirt. Tænker jeg måske 2 skjorter. En der. Og cowboyderen måske den her. 2 skjorter. Allerede nu, så synes jeg, vi begynder at få lidt pladsmangel. Og det er faktisk uden at have pakket det vigtigste. Uden at have pakket det vigtigste. Og det er altså racesko og racetøj. Så det er altså det næste. Plus vi også skal have lidt til shakeout runnet. Så vi skal gerne have en langærmet og en vindjakke med til shakeout run. Så det er det næste vi pakker. 1 styks vindjakke. 1 styks langærmet. Race shorts. 1 styks singlet. Et par lange tights til shakeout runnet. Ej, jeg vil ellers heller ikke glemme min kasket. Pulsbælte. Så har vi faktisk egentlig pakket alt, jeg skal bruge. Det almindelige hverdagstøj og racetøjet. Så mangler jeg et par løbesko. Og det bliver altså dem her. De ligger deroppe, men jeg skal nok lige have en stol for at nå dem. Jeg kan slet ikke huske, hvornår jeg sidste gang har haft et par racesko på. Men mine racesko, jeg skal løbe i, det er altså et par Vaporfly Next% 3. Og det glæder jeg mig lidt til. Jeg kan faktisk næsten ikke vente. Men det kan være, at vi lige skulle vende, hvad min målsætning egentlig er for Barcelona halvmarathon. Jeg kan nok godt sige, at jeg har været en lille smule i debat i forhold til, om jeg skulle gå efter en decideret tid. Mest fordi jeg ikke rigtig helt ved, hvor min form er overhovedet. Der er nogle små indikatorer på, at jeg er lidt tilbage, og så nogle, hvor det så slet ikke er, at jeg er tilbage. Så det er sådan lidt, jeg har sgu lidt svært ved det. Først og fremmest så er det selvfølgelig bare at gennemføre et halvmarathon i et okay, hurtigt tempo. Planen er at lægge ud i alt, hvad kroppen overhovedet kan trække, så jeg tager det som et testløb. Den får fuld smadder, absolut alt. Rammer jeg muren tidligt, omkring 7 kilometer eller deromkring, så må jeg bare gå ned, og så må jeg jogge den hjem. Der er simpelthen ikke andet at gøre. Men den får alt, hvad den kan trække, og så må vi se, hvad det bliver til. Jeg tænker ikke, at det bliver en PR overhovedet. Men dermed ikke sagt, at nej, jeg prøver ikke at gå efter den. Jeg prøver at løbe en hurtig tid, og så får vi et standpunkt. Og man kan sige, at det er 5 eller 6 uger siden, at jeg kommer tilbage fra en skade i knæet. Så man kan sige, ja, alt er godt. Og hvis den bare giver en lille smule indikation på, hvor kroppen er, så er det også bare fantastisk. For det gør det lidt nemmere fremadrettet til de andre løb, i forhold til hvor hårdt man skal lægge ud og sådan noget. Så min plan er altså bare at komme igennem, men at løbe så hurtigt, som kroppen overhovedet kan presse sig til. Forhåbentlig et godt stykke under 1,20, hvis det er muligt. Nu må vi se. Så det var altså race-skoene. Så er vi faktisk ved at være færdige. Så skal alt det der bare
nede i den lille bit taske der. Det virker en lille smule uoverskueligt lige nu. Men når ting virker uoverskueligt, så er der ikke andet for end bare at give sit bedste forsøg. Så lad os se, om det ikke kan være der. Okay, et par enkelte problemer. Nu kan den altså sagtens være der. Kasketten, den tænker jeg egentlig bare, at jeg tager på, når vi rejser. Skoene, de kan altså ikke være der, men der er den her taske ret smart, at den har de her stropper. Så skoene, de kommer altså bare til at sidde herude på. Sådan der. Og så er vi altså good to go. Og der kan I bare se, det er altså det her vejr, vi forlader. Det er jeg ret godt tilfreds med. Det er jo mildest talt et møgvejr. Og de her næsestrips, dem tænkte jeg også, jeg skulle have nogen med af, så jeg lige kan få testet dem. De kan altså godt være hernede. Der har vi alligevel lidt mere plads. Sådan der. Bum. Jeg står lige og tænker, om jeg mangler mere. Jeg mangler jo sådan set gels. De er også ret vigtige. Og gels, der har vi. Der er meget, meget heldigt, hva'? En med koffein til Kirstine, og en med koffein til mig. Og jeg skal have 3 gels med sådan der. Det er altså mit race, og det er så Kirstines. Det kan være, jeg også skulle lægge den klar. Hun kan godt lide citron. Er det den her? Grøn citrus. En sidste der. Så er vi altså good to go. Kirstines og mine. Men der er jo mange flere ting, jeg mangler. Jeg skal selvfølgelig også have mine, hvad skal man sige, cremer og ting til hovedet. Tandbørste, tandpasta og nogle proteinbar. Jeg skal have 2 stykker med, for jeg skal løbe 2 gange. Og 2 styks. 1, 2. Så er vi good to go. Og en tandbørste, tandpasta og beholderen her. Jeg skal selvfølgelig også lige have min voks med. Det problemet med at rejse med gels, det er, at de optager jo plads nede i sin, den der taske her, man må have flydende væsker i. Så en deodorant og en parfume, voks, så er vi altså good to go. Og herover der er koffeinpiller, og her der er saltpiller, og de kommer herned i. Så koffeinpiller er til race day på søndag, og så kan jeg huske, at de andre, det må så være salt. 100% strøm. Det her det er jo endnu en grund til at glæde sig til lige om lidt at være nede i Barcelona, også selvom der er lidt overskyet, og det blæser lidt dernede. Men altså det her, det er jo koldt, og det sner, og det er jo... Vi er februar, come on! Lad det lige blive bare lidt varmere. Jeg skal på jagt nede i kælderrummene efter en hættetrøje. Jeg skal også gerne have noget at rejse i, så jeg tager et par helt afslappende bukser. Faktisk dem her, jeg er på her, fra Fusion. Recharge, mener jeg, de hedder. Og så en Top for Running hættetrøje. Så kan jeg også blende lidt ind, når vi skal være dernede. Så jeg skal lige over og finde den. Jeg ved ikke, om den er nede i det der vaskrum, eller om den er over det andet. Men uanset hvad, så finder jeg en. Og... der, måske. Og det ligner en Top for Running. Skal vi lige se ind i den her. Det var det, men sanden, den skal vi lige have med. Og kunne I tænke jer lidt ekstra rabat inde på lige netop Top for Runnings hjemmeside, så kan I bruge koden JONASRUNNER og linket nede i beskrivelsen. Og det var altså en lille reklame for Top for Running. Nu vil jeg gerne op i varmen, så jeg tror jeg lige at løber derop. Så er der altså ikke lang tid til, Kirstine og jeg, vi tager afsted. Og aftensmad, det er en hurtig en af slagsen. Vi har købt gyros, eller Kirstine har købt gyros op på slagteren. Og så skal vi bare have det i noget pizzabrød med noget peberfrugt og noget salat. Så det er den hurtige, og så skal vi altså afsted mod lufthavnen snart. Klokken den er 5:30 nu. Og man kan sige, vigtigst af alt, så skal vi have tzatziki. Så er vi altså kommet ud i lufthavnen, og Kirstine siger, at jeg ikke må filme her, men det er først i security. Klokken den er 7:15, og det betyder også, at der kommer nok ikke så meget mere video herfra, hvis der skal en video op i dag. Nu skal vi bare i security, og så lander vi i Barcelona klokken 23:50, og så skal vi hen til hotellet, og så klokken 1, og så skal vi i seng tidligt op og løbe. Gør du ikke nogen billet? Jeg har ikke nogen billet, den har Kirstine. Men jeg tænker også bare, at vi hopper af nu. Så tusind tak, fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, så I ikke går glip af de næste par dage. Og Barcelona halvmarathon. Ny PR fra Kirstine. Og så ses vi ellers bare i næste video. Hej.